3, 2, 1. Okay, hvad så? Hvad så? Hvad er det, der foregår lige nu? Prøv lige at rappe om det. Yo, yo, vi varmer op til Askepot The Musical. Yeah, mm. You take it. Ja, ja, ja. Vi varmer op til Askepot The Musical. Og det er vidunderligt. Det spiller tid og er generet, er det så forkert? Vi vil have mig, men jeg vil have mig mere. Cause I live and I love with the lights on. I rock and I rule, I'm an icon.